Så vent lige, jeg skal... Vent lidt, den... Yep. Okay, så er vi klar. Take one. Action! Plat. Igen. Hey, den skal blive siddende. Den skal blive siddende der, mand. Jeg kan slet ikke lade. Han er alt for stor. Det er altså langt. Det er sådan ekstra godt. Men den er ikke rigtig god fedt, den er her. Uha. Er den gejl? Jeg tror, den er gejl. Den er fandme svær at putte noget i den. Jeg forstår det. Hvad er Guaxilla? Hvad laver du? Det er faktisk for lille. Er den for lille? Kan den anden rundt? Kan du lige holde cam så? Du vender du bare den anden? Hvem holder cam? Den filmer. Fordi du kan ikke... Han har altså lige rundt ind. Jeg er for stram. Ja. Igen. Vent. Skal lige. Vent, jeg skal lige have den i, jo. Vent. Jeg kan ikke nå for det. Prøv lige at pisse på nu, fordi... Stop med at give den gas. Den bobler. Hvad fanden var det? Den bouncer bare sådan ud. Den er ikke slet ikke alt for meget tryk på. Fuck, vi bliver skudt nu. Skide af. Wow, det skal vi lige have igen. Det skal vi lige have igen. Prøv lige igen. Så skal jeg lige stå her, for det så fandme godt ud. Den skal bare blive siddende. Som på en cykel. Ja. Go. Hvor godt. Har du med papir i din bil? Hvad? Har du noget papir i din bil? Nej, det røg ud af din Jans bil. Jussi, har du papir i din bil? Ja. Prøv at starte. Det er fandme festligt. Ja. Igen. Hey, jeg har en idé. Jeg fik lige en total festlig idé. Hvis Justi han står og gasser sådan rimelig op sådan i en 3-4.000 omdrejninger, så propper vi andet hul til med fod, og så bliver den der bare skudt ud. Hvem gør det? Jeg gør det ikke. Så tag den anden der, stik hen i, og hold den. Du må gerne stå op for din fod. Så varmt er det heller ikke. Nej, men jeg gør det helst ikke. Nå. Justi, kan du fatte det? Ja, jeg var lige Gå ind og dampe lidt til. Prøv lidt. Skal ingenting. Det var morsomt, mand. Nej. Op. Okay, bare lad den andet sidde. Det er sygt. Det er max. Vi sidder godt. Gejl. Det er totalt godt. Det er super meget bedre end den anden. Den her, den har lyd med, der er mere klang i den her. Der er mere ild i pipen, ja. Det er det faktisk. Det lyder totalt godt. Det er fandme godt, det der. Jeg prøver at køre igennem byen med den folk, de tror, vi er sindssygt. Munk, er du med ved mig, så kan du lige filme, mens vi kører. Så kører du forrest. Skal jeg så være, mand? Du kan være inde den der.
køre med i det. I det der. Han kan køre med i Motilla-bilen. Ja, det lyder Max. Ja, det tror jeg også. Der kører lige hen bagved jer. Fuck, det er syg humor, vi har det helt vildt. Det lyder godt! Det går jo helt af gruppen. Oh, ja. Prøv telefonen i vinduet, så vi kan høre det. Shit, man. Der er gang i gruppen. Shit. Det er fandme fuck. Det er humor, altså. Kæft, var det godt. Ja. Det skal Jeg stod og Max grinede. omdrej.